Hej alle sammen og velkommen til endnu en video på vores kanal, og i dag så skal vi spille det Mega Easy Obby, tror jeg den hedder. Ja, Mega Easy Obby, så den... Han var vent lige på mig. Du døde. Vent, jeg kom hen til den anden side. Ej, hallo, vent lige på mig. Menneske. Undskyld. Den kommer. Jeg siger lige hurtigt, man kan nok godt se, hvem som der er bedst til det her. Når den her hedder det Mega Easy Obby, og Jule, hun er allerede død 1000. Nej, jeg er kun død en gang. Jeg er sgu død. Kaboom! Kan I se? Det var også lige ned derfra. Hallo, gider du lige at vente på mig? Wow. Jule, vil du bare sidde og vente, eller hvad? Ej, hvor ser det her sjovt ud. Det her, det er for så langt skulle vi heller ikke gå. Jeg er bange. Jeg bliver lige her, hvor jeg er. Okay, og jeg bliver også her, hvor jeg er. I'm just skipping so much. Han er også så irriterende. Ham her. Wow! Ja. Yes, I do. Ja. Vent lige på mig. Oh my god. Ej, undskyld for min stemme. Jeg fik lige en eller anden kæmpe klump i halsen. Man kan godt se, hvilken en det er, ikke? Jeg kan godt forstå, hvorfor den... Jeg har faktisk spillet den her Obby mange gange før. Ja, så jeg bare sådan, det der har været sindssygt let. Så bare sådan der, hvor jeg dør, det var sådan... Just why did you why? Men seriøst, det her, det er den easyste af dem der, jeg har prøvet. Selvom at hun allerede døde 1 eller 2 gange. Nej, jeg kun død 1 gang. Stadigvæk. Okay. Okay, det her, det er easy. Hvad sker der for det her, det er easy? Den hedder så også The Easiest Obby. Hvad havde du regnet med? Okay. Det taler vi ikke om. Vel, venner? Det taler vi ikke om. Det er fordi Jule, hun kan klare de andre Obbies. Nej, jo, jeg kan. Okay, Jule, så lad os tage The Hardest Obby i en anden video, hva'? Ja, sure. Men venner, skriv lige ned i kommentaren, hvad vi skal filme, fordi vi har seriøst ingen idéer. Ja. Og undskyld, der ikke er kommet nogle videoer ud her på det seneste. Noget lang tid, i sådan 100 år. Jeg skal bjørnet, det er lettest. Men sådan lige her, der skipper jeg dem ikke lige. Okay, det her er bare skræmmende. Ja. Eller, ikke den her Obby, men den Obby, vi lige var gået væk fra. Den var lidt skræmmende. Har vi ingen Obby før det her? Nej! Det jeg mener er, den Obby... Nå, det hedder en stage. Det var sådan, wow. Så jeg faldt ned, ikke, men jeg kom op igen. Rip dig, siger det bare lige. Venner, vi skal ikke tale om mine skills, okay? Og så taler mine. Altså, jeg kan klare hey, nej, Jule, jeg kan jo klare sådan et pro-tag på sådan højst 5 minutter, ikke? Du kan ikke engang klare et på 16. Wow, hvad sker der her, human? Ja. Hvad sker... Det havde jeg ikke. Nej. Hvad sker der? Jeg ved, jeg dræber lige mig selv, så de lige hurtigt bliver reset. What the heck is that? Nej. Mine de bliver altså ikke reset lige nu. Det gjorde de andre der. Nej. Oh my god. Jeg kan ikke klare den der Obby, nej. Og du siger, at jeg var dårlig til Obbies. Ja, du har ikke engang klaret den. Jo, jeg har. For mig så står der, at du stadig har checkpoint 9. Nej. Jeg har lige klaret den.
Nå, ja, okay. Nu er du kommet op på 10. Okay, den var Okay. underlig. Ja, den er virkelig underlig, når man ikke ved, hvad der sker, så er den faktisk virkelig dum. Eller den er faktisk mere ond. Yep. What, den her oppe er ond. Det her stage, mener jeg. Undskyld. Jeg vil godt kunne finde ud af at tale. Hvad visse andre personer ikke kan? Hvorfor skal min yndlingsfarve være ond? Og skriv ned i kommentaren, hvis I gerne vil have, at vi prøver andre obbies. Ja, gør det. Eller Sådan- eventuelt, hvis I bare har nogle idéer til, hvad vi skal spille. Ja. Eller nogle idéer til, hvad vi kan filme. Sådan, vi har jo også fået en ny klub ind på Star Stable Online. Hvis de kender det spil. Som der hedder Monday Flowers. Ikke reklame, eller jo, lidt reklame på os selv faktisk, eller for vores klub. Den Det er dig, faktisk der laver det, ikke mig. Ja. Okay, faktisk- den er easy. Reklame for vores klub Monday Flowers i Star Stable Online. I må godt komme med i den. Det er en Discord-klub, så ja. Hvis bare I er Discord, og I er over level 7, eller bare level Og 7. Star Rider. Og er Star Rider. Nå, det er den. Den er tricky. Nå, den er egentlig ret let, når man har lært den at kende. Siger du også? Nej, Lad den at kende. fordi det er død. Lad den at kende. Wow, den er godt nok easy, den her. Og det kommer fra dig af. Ej, det kunne være sjovt, hvis den her, den bare forsvandt klodserne. Og ja, egentlig. Så vil du falde ned, eller et eller andet? Næh, så vil du falde ned, fordi jeg går foran dig på min skærm. Ikke på min. Du skubber mig bare. Jeg sagde jo, jeg var foran. Nej, det var fordi, at jeg stoppede bare sådan. Den her, den kan man Jeg godt zoome ud med. Jeg kender godt den her labyrint. Så Forkert vej. jeg kender nemlig godt den her labyrint. Så det er sådan lidt... Men alligevel, man kan også zoome ud. Forkert vej. Ja, sure. Forkert vej. Det er rent faktisk den forkerte vej. Ja, sure. Skriver det, hvilken vej er det? Okay. Vi skal ikke Hvis den der vi vej. skal Vi ud skal, herover. vi skal heller ikke den her vej. Vi skal herunder. Nå ja. Lol. Det tog også godt nok lang tid at finde ud af det der. Mhm. Det behøver ikke engang at være spil i Roblox. Det kan også være Fortnite eller Star Stable eller... Ja, bare Minecraft. skriv et eller andet. Hvis I har lyst. I skal ikke. Jeg hader bare lige Minecraft, så det er sådan ret trist, at det skriver Minecraft. Det er okay, jeg kan nok godt gå med til Vi skal tilbage. Det er en fejl. Nej, det er det ikke. Jo, Jo, okay. vi går ind i en blinkede, hvis vi gør den vej. Oh my god. Hvis vi gør den vej. Wow, Jeg oh får my god, den. vi er færdige. Vi er færdige bagefter. Ja, det havde jeg fundet før, men jeg fulgte bare efter dig. Lol. Ej, det har du ret i. Vi er færdige bag... Efter. What? Ej, skal vi så Det ikke er lige, den her vej. skal vi så ikke lige spille noget andet, sådan bagefter bare en eller anden hurtig andet, eller hvor lang tid har den her video taget? Det skal du ikke tage dig af. 8 minutter. What, den her video, den er godt nok kort. Skal vi ikke lige prøve noget andet bagefter en anden hobby eller et eller andet? Den vil godt være lang. Okay. Jo. Der er en smiley herovre. Nå. Prøv at Julie, se, der venner. kan du bare- Glad smiley. Julie, der kan du bare hen, ikke? Det er faktisk den her vej, det er det faktisk. Ja. Det er slet ikke Der er meget fordi... slalom her. Nej. Det er rent faktisk den her vej, lol. Ellers så kan I skrive os nogle udfordringer på Star Stable, hvis I vil det. Ja. Julie, du siger først... Ja, det er den her vej. Det var den her vej. Du siger først dit Star Stable navn. Julie Middelport. Ja, vi kan måske... Hey, det kan... sig dit navn. Og mit navn, det er Josefine Ghost, der jeg ved ikke helt lige, hvad jeg tænkte på, dengang Ja, jeg troede... Altså, at jeg hedder Julie Middelport, altså. Jeg hedder Josefine... Jeg skal have den her.
Ej, det skal jeg ikke. Jeg skal have den grønne. Giv me the Ej, green den her. one. Det er jo lige meget, hvad for en man tager. Computer. Hey! Jeg har computer path. Hey! Hvorfor er jeg så langsom til at falde? Nej, jeg vil ikke ryge ned i labyrinten igen. Hvis jeg gjorde det, så ville jeg bare sådan dræbe mig selv. Like, Ui. oh my god. Jule, har du kigger på du taler med din future julemand. Ej, hvor de har haft seje. Prøv lige. Prøv lige se mig. Jule. Hvad? Jeg har taget alle hattene på. I need a too. Farvel. Jule, jeg ser bare lige hurtigt, du... Jeg ser bare lige, du kigger på din future julemand. Prøv lige se. Jeg hopper ned i skovstenen. Men hvordan kommer jeg op igen? Venner, jeg har også alle hattene på. Remove hats. Nej! Prøv lige, klik lige remove hats. Nej. Nej, vi vil slås på så. No! Okay, den er ret højt. Ej, undskyld. Vi kan få sit eget fly. Oh my god. Okay, det her bruger vi lige sådan det resten af den her time. At jeg kan tænke noget. Okay, men det er jo ikke en team. Just. Det er lige meget. Come on, fly. Nå. Okay, venner, så har I lige lært det. Et fly, som ikke flyver. My goodness. Jeg prøver lige at se. Hello. Okay, jeg vil prøve. Ja. Vent lige, hvor er jeg? Hvorfor er jeg stuck inde i? Kan du lige se, hvor jeg er stuck? Hallo? Human? Okay, undskyld, hvis I kan høre Saras mor. Ja, hun skulle lige være Jeg hjælper dig irriterende at gå på mit værelse. Ja, det må I altså virkelig undskylde. Ja. Vores mødre har det med at gå ind på vores værelser. Og bare sådan, du skal lukke af om time. Præcis. Jeg er jeres nye julemand. Hvad vil I kunne tænke jer? Det der. Men Jeg kan teleporte. Jule. Hvor fik du teleportering? Det ved jeg ikke. Jeg fik den bare pludselig. Nej, jeg er lige teleporteret ud i verden. Det er ikke farverne, der gør noget. Det er de forskellige. Den grønne er en computer path. Ja, den grønne, det er den, jeg bruger. Det er sådan... Og 8, det er spindærens. Ej, prøv lige at se mig, Jus. Nej, kom til at gå ind i minigame. Nej, jeg kan gå ind i... Wow, hvad er det her? Hvad er det? Copyright musik. Are you serious? Der er copyright musik herinde. What er han egentlig sej? Ej, så I det, guys? Eller, så I det, venner? Okay, den eneste, jeg ikke skal bruge, det er blå. Nej, det gør jeg ikke. Super jump. Nej. Okay, prøv lige at se her, venner. Nej. Super jump. Minigame. Prøv at se, venner. Wee. Jeg kommer til at gå ind i et andet Rip. Se, venner. Nej. Are you... Er det ikke fedt? Nej. Men Jule, vent. Vi gør det? Jeg tænker, at vi skal slutte af. Ja. Okay. Jeg er rød. Jeg kan desværre I kan bare lige se mig. Okay. Prøv at se. Det var alt, hvad vi havde for i dag. Jeg håber, I gerne vil se med til næste video igen. Vi ses. Hej hej.